Ja. Men det er bare fordi, jeg vil meget gerne lade dig bedre at kende. Det havde også været så hyggeligt. Ja. Men jeg stopper jo efter den her uge. Eller næste uge. Så kommer Isabella tilbage på barsel. Men det kan de ikke bare. Altså, det er fint. Det har jeg vidst fra starten af, det kun var midlertidigt. Og jeg tror alligevel ikke, jeg skal være lærer. Hvad skal du så? Jeg flytter til Kenya. Jeg har fået job der. Kenya? Ja. Jeg skal være jæger. Og så uden for jagtsæsonen, så skal jeg være safari-guide. Hvad? Jagt? Men har du ikke selv heste? Jo. Ja, så du elsker dyr, altså. Ja. Meget. Okay, så jeg... jeg er ikke sikker på, at jeg forstår, hvad... Ja, nej, det er også lige meget. Jeg har jo hele tiden vidst, at det var midlertidigt, og ja, det skal nok blive godt.